Hej, jeg vil i dag demonstrere, hvordan man sætter sit net fast til sin slingpack. Det er der rigtig mange, der har spurgt mig om, så jeg tænker, det er nemmere at vise en video. Man behøves ikke ret meget for at gøre det. Man behøves faktisk to karabinhager og sådan en retractor eller et elastik, eller hvad man nu kan finde på. Og så en lidt kraftig magnet, som er svær at trække fra hinanden. Det man så gør, det er, at man tager sin ene karabinhage og sætter fast i D-ringen på sin slingpack. Det gør man sådan her. Og jeg har nogle ekstremt billige karabinhager, de virker altså ganske glimrende. Og så sætter man nettet fast med sin magnet. Så hænger der sådan her nettet. Og som I kan se, så har man nettet hængende frit på ryggen nu, og man kan sagtens bevæge sig og spænde fisk, kaste med flue. Når man så får fisk på, så min erfaring, det er, at man lige trækker nettet om her på siden her, eller slingpacken om på siden, og så trækker man bare, og så hænger den stadigvæk i retractoren og det hele, og så kan man lande sin fisk. Så to karabin her, og en kraftig magnet, og så sæt den fast i D-ringen, og så er den nemmere at klikke fast igen, når man har landet sin fisk, og så kan man naturligvis fiske videre.